Men derfor har vi valgt ligesom at tage din hjælperang. Som der er ikke rigtig noget at gøre det, når I bestemmer jer. Okay, jeg begynder på den her video i dag, der sidder inden for QMC, altså min server. I dag der skal vi tåle nogle spillere, men det er lidt en anden slags tåler spiller video, eller en tåler spillers video, fordi i dag der skal vi nemlig tåle nogle, vi skal tåle nogle ansatte her i dag, så det er faktisk lidt en slags V2 version, eller hvad man skal kalde det, men det går stadigvæk ind under min tåler spiller serie, så det er helt fint. Men i hvert fald, hvis du er ny på kanalen, så er det mig, der hedder Anox, også du kan også kalde mig Nick, det må du faktisk helt selv om, eller helt selv om, men altså jeg optager videoer hver dag, som kommer ud til jer kl. 14.30, så hvis du synes, jeg laver gode videoer, og synes, det her video er underholdende, og noget, du egentlig gerne vil se, så gå lige ned og klik på subscribe-knappen, altså den der røde knap, hvor du står abonner. Det vil i hvert fald gøre mig rigtig glad, hvis du gad at gøre det, for vi er mega tæt på 20.000 subscriber, hvilket er virkelig, virkelig sygt, så hvis du har lyst, så gå lige ned og smide et subscribe, og klik på klokken bagefter, fordi det er vigtigt, at du har klikket på klokken, hvis du har subscribet, fordi hvis du klikker på klokken, så får du nemlig, så er du i hvert fald sikker på, at du får notifikationer, når jeg egentlig uploader mine videoer, hvilket jo egentlig er mega godt. Så ja, det vi egentlig skal, eller jeg skal faktisk lige have en ting mere ud, inden vi begynder videoen med at troll min ansatte. Fordi at jeg skal nemlig lige fortælle jer, at vi er i gang med at arbejde på en slags reset med Kate-PvP'en. Og vi har to valgmuligheder, vi skal vælge, eller som is derude skal vælge. På grund af, at der er nemlig enten er der i op i højre hjørne af kortet, hvor man kan vote. Ellers er vi ikke, så vil jeg lige søde og gå ned og svare på det i kommentarerne, hvad I helst vil have. Da det egentlig er sådan rimelig vigtigt, fordi vi har nemlig to muligheder på den nye KPP, der vi har fået lavet nye maps og lavet alt muligt nyt, som er mega nice. Men vi ved ikke, om vi skal gøre sådan, at det stadigvæk er det der skråstrej kit, som man opgraderer sit kit, men den her gang, hvor det er meget mere balanceret, hvor nye spillere på serveren også har en chance, og det ikke er så meget pay to win-agtigt, men så er nye spillere på serveren faktisk også har en chance for at blive mere stack, så det hele er meget bedre balanceret, ikke koster så meget, så man faktisk kan komme hurtigt op og få noget bedre gear, så der ikke er noget. Altså ja, jeg tror godt, I ved, hvad jeg mener, så det hele er meget mere balanceret, så det der skråstrej kit upgrade faktisk virker ordentligt, så alle ligesom har en chance, eller om vi skal gøre sådan, at man bare kan skrive skråstrej kit starter og få starter om. Men ja, det må I meget gerne gå ned og skrive om, hvad I helst vil have, da vi også gerne vil have en indflydelse fra jer af. Men ja, jeg tænker egentlig bare, at vi hopper ind i videoen, og så ses vi lige om lidt. Okay, så det vi skal i videoen i dag, det er, at vi skal trolle nogle ansatte her på Cube. Altså nogle hjælpere, måske en mod, måske, I don't know. Vi skal faktisk have trolle en admin, fordi vi skal nemlig lade som om, vi fyrer nogle personer. Så det vil sige, at jeg får dem ind på Teamspeak, og så recorder jeg, og så siger jeg simpelthen til dem, at vi ikke har brug på for dem på Cube mere, og vi simpelthen fyrer dem. Så det er en lidt ond prank, men alligevel en meget sjov prank, fordi så kan vi ligesom se deres reaktion på, hvad de egentlig siger til, om de bliver fyret, om de bare siger, oh my god, mener du virkelig, det giver mig en chance der, om de bare siger. Eller om de bare siger, oh, ja, okay, så bare fuck dig nu, ikke, eller et eller andet, jeg ved det, altså, det må vi jo se på. Det kan godt være, at det er lidt ondt, men altså, det er jo, hvad det er, så altså, der er en lille warning på, måske noget grimt sprog, hvis nogen bliver lidt sur over det, jeg ved det ikke helt, men det må vi simpelthen se på, drenge og piger, så lad os bare springe ind i det. Okay, så jeg tænkte os at move vores admin, som hedder MW Foreign. Hvis I kender ham, det er en gammel admin inden for GGPP eller sådan noget den stil. Jeg kan faktisk ikke huske, om han var admin. Jeg tror, han var admin derinde også. Men han er simpelthen kommet herhen til os og står for noget kreativ server lige for tiden. Så jeg tænker, at jeg mover ham op her på Teamspeak nu. Og så tænker jeg, at vi lige skal snakke lidt omkring med ham og sige, at vi ikke har brug for ham på serveren. Og så lige høre, hvad han egentlig har at sige til det. Jeg er sådan lidt nervøs for at lave det her, fordi at jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige, og det bliver sådan lidt nervepirrende på en eller anden måde. Men altså, ja, vi må tage det og se, hvordan det gør. Jeg ved ikke lige, hvorfor min FPS den dropper sådan det der mega irriterende. Nå, ja, vi prøver i hvert fald 2 sekunder, drenge og piger. Okay, Thorn, det var lige ønske, jeg bare lige forstyrrede dig, bare lige moved it op. Jeg så, du var nede i rummet med Dvax og det der. Men jeg tænkte lige hurtigt, jeg ved ikke, om du så lige før, men at mig og Dvax, vi var lige hurtigt op i en rum lige før. Jeg ved ikke, om du lagde mærke til at move ham. Ikke rigtig sad lige og rodede ind på kreativ serveren. Ja, okay. Men ja, det er jo. Vi har jo lige fået dig herinde på CubeMC og angående noget kreativ server og sådan noget. Men jeg snakkede lige hurtigt med Dvax omkring det og sådan noget, og du er næsten lige kommet herinde på Cube-agtigt. Men vi ved ikke rigtigt meget, Dvax, vi har gået og tænkt lidt over det, og vi ved ikke rigtigt, om det rigtige valg, vi har truffet-agtigt. Så derfor der har vi sådan, det er sådan, der er ikke rigtig nogen pæn måde sådan at sige det på agtigt, men derfor har vi sådan valgt på en måde at fyre dig igen agtigt. Grip. Ja, det, jeg ved ikke helt, det virker, det er sådan lidt du lige er kommet ind og så fyre dig allerede. Det er sådan lidt mærkeligt, men
Ja, jeg håber ikke, at der er sådan noget hate eller noget mellem os eller noget. Ja, jeg ved ikke helt, hvad jeg ellers skal sige. Jamen, det er fair nok, I guess. Ja, altså, ja, det er egentlig sådan, som det kommer til at være. Så ja, det... Ja, der er ikke rigtig mere at sige det her for. Jeg vil tage din rank, og så må du jo have det godt-agtigt, eller hvad man skal sige. Fair nok. Okay, jeg forstod ikke helt på Foran, han lød sådan lidt ked af det på en eller anden måde, fordi hvis I ikke kender Foran, så er han nemlig lige blevet kommet hen på Q, fordi vi skal i gang med noget kreativ server. Foran han er rigtig fed, eller sådan en rigtig nice fyr, og er i gang med at hjælpe os og sådan noget med kreativ server, så det kan blive rigtig fedt, så det kan blive så fedt som muligt for jer derude også. Og jeg ønsker lige, hvis der er sådan en pivlet, mit bord begynder at pive sådan lidt, og det er virkelig mærkeligt, så det beklager jeg lidt for. Men jeg tænker lige, vi mover ham op og fortæller ham, det er en prank, og han altså ikke er fyret, så lad os lige gøre det en gang. Hey, wake up. User was moved to your channel. Ja. Det var altså bare for sjov. Det var altså ikke rigtigt. Du var altså ikke fyret. Det var bare en prank. How dare you? Ja, jeg ved godt. Det var en lidt ond prank, men altså du ved godt, nogle gange skal man altså bare have sådan en video der i det. Ja. Det er ikke en prank, og jeg håber ikke, at du vælger at gå nu. Det var bare for sjov. Eller det var en prank, det var. Nu skal jeg lige sige det ordentligt. Det var en prank. Du er ikke fyret. Du skal blive her. Ja, yeah, I get it. Okay, super. Så du må gerne gå igen nu. Det er fint, Rino. Vi snakkes. Det gør vi. Adios. Okay, som I kunne se der, så tog Foran det egentlig meget nemt. Der var ikke det store der. Han var egentlig okay chill omkring det. Han havde faktisk ikke særlig meget at sige, utroligt. Det var faktisk meget mærkeligt. Men altså, ja, det kunne godt være en lille ting. Det ligesom kom som et chok, bare lige sådan en ting, hvad filan sker der her. Men altså, jeg tænker, at vi tager vores hjælper, Vitflix, og prøver at sige til ham, at han ligesom er fyret. Så jeg tænker lige, vi skriver til ham her først. Vitflix, kan vi lige snakke om nogle ting på Teams TS? Lad os lige prøve at skrive det til ham og se, hvad han skriver. Jeg tænker lige, vi starter en debat med ham lige her først, og så mover jeg ham op lige om lidt. Ligesom at lige fortælle jer der. Okay, super. Så jeg tænker lige, at jeg får movet Vitflix op en gang, og så fortæller vi ham simpelthen, at vi måske ikke har brug for ham mere, da der kommer nogle nye hjælpere, og så prøve at høre, hvad han egentlig har at sige. Ja, lad os gøre det. Jeg mover ham lige. Hallo, Vildflæk. Ja, hej. Jeg ved ikke, om du så mig og Drax, vi snakkede lige før. Nej. Det kunne godt være, vi sad oppe i startrummet nemlig. Men det er nemlig fordi, at vi har snakket lidt om nogle ting, fordi at der kommer nye hjælpere her inden længe. Ja. Og sådan noget. Og så, der er ikke sådan rigtig nogen slags pæn måde at sige det her på, men derfor har vi valgt ligesom at tage din hjælperank. Okay. Ja, og jeg håber selvfølgelig ikke, at der er noget, noget sådan beef eller noget, men det er sådan, der er ikke nogen speciel grund til det-agtigt, det er bare, vi føler bare ikke rigtigt for det-agtigt. Okay. Jeg ved ikke, om du rigtig har noget at sige eller noget. Det er sgu ikke. Det er jo lidt nederen. Ja, men ja. Sådan der er ikke rigtigt noget at gøre det, når I bestemmer jo. Nej, præcis. Det er der jo ikke. Nej. Men vil du høre en ting? Ja. Det er en prank. Ej, fuck dig nu, ikke seriøst. du gjorde mig helt bange. Du blev helt stille og vidste ikke, hvad du skulle sige. Jamen, mit hjerte, det sad helt oppe i halsen. Det var bare for sjov, og så skrev jeg lige til dig, og så snakkede jeg lige med dig før, da jeg var nede i dit rum der. Der troede du også, du var nede at gøre med det. Selvfølgelig skal du ikke fyres, Vitflix. Det var bare en joke, og jeg optager faktisk dig lige nu. Så det var jo en rigtig god prank, hvad siger du? Ja, fuck man, jeg blev bange. Ja, så du er ikke fyret, Vitflix, bare roligt. Du er stadigvæk på gode sammen med KMT. Så der er ikke noget, der er ikke noget at kede af. Der er ikke noget at kede af. Du er stadigvæk, min dreng. Der er intet der. Ja. Så ja, det var egentlig bare en lille prank på dig. Fordi jeg tænker lige, at jeg vil prank nogle hjælpere og sådan lidt. Det er sådan meget hyggeligt, fordi normalt så sidder jeg og pranker spillere, og så tænker jeg lige, at jeg vil lave plot twist og prank nogle hjælpere. Ja, du har jo faktisk allerede pranket mig en gang. Ja, det er rigtigt. Trollman på KidPB. Ja, jeg har lige pranket Foran. Men han var fyret. Han var bare sådan lidt mere kold omkring det, der var ikke det store der. Du var sådan lidt mere,
Ej, det er nederen det der. Ja. Det, også det bare nice fordi der ikke sådan rigtig var nogen grund, ikke? Så. Ja, det var sådan, jamen der er ikke rigtig nogen grund, der kommer bare andre hjælpere ind, men altså ja. Det gør sådan lidt, men det er, men hvad fanden? Ja, hvad filen sker der her? Men ellers er der noget, du vil sige til videoen? Subscribe til mig på YouTube. Hvad hedder du? Vitflix? Ja, Vitflix. Så gå ind og subscribe til Vitflix, søg på Vitflix til YouTube, og så gå ind og smid ham et sub. Det tror jeg, han vil sætte pris på, efter han lige er blevet pranket. Så gå lige ind på hans kanal, find ind hans video, og så gå ind og skrive, du blev pranket af Nox eller andet, det kunne være nice nok. Men ja, jeg tænker, at jeg vil komme videre i videoen, Vitflix. Ja. Super, kan du have det godt? Hej. Jeg tænker lige, vi gør det ved en sidste, og så tænker jeg, at det er ved at slutte. Og det er simpelthen ham her, hjælperen ved navn HSU. Jeg ved heller ikke, hvad han vil sige. Jeg tror også, han er sådan rimelig iskold omkring det, ligesom foran. Eller måske får de måske sådan en lille chok, og ikke rigtig ved, hvad de skal sige-agtigt. Men jeg er lidt i tvivl om, hvad ham med HSU, han vil sige. Vitflix, han var sådan lidt, ej, det er ikke så fedt-agtigt. Sådan lidt ked af det-agtigt over det. Og fordi han spiller også meget herinde. Vitflix, han er en rigtig god hjælper herinde. Så shout out til dig, Vitflix, i hvert fald. Men jeg tænker lige, vi prøver at få HSU herop, hvis han er til stede. Han står nemlig AFK nede i AFK-rummet, men jeg prøver lige at se, om jeg kan få fat i ham, så ja, vi ses om lidt. Hallo? Hey, hvad så, HSU? Hvad så? Hvad laver du? Jeg ved ikke, keder at se på video. Hvorfor? Det var ikke meningen, at jeg lige skulle spamme på dig, hvis jeg forstyrrer dig. Nej, det er fint. Men jeg vil bare lige hurtigt fortælle om det nye her, der sker, da vi får en masse nye hjælpere ind og sådan noget. Ja. Men jeg ved ikke, om du har mærket så meget, at vi sad oppe i staffrummet og snakkede lige før. Nej, jeg blev heller ikke advaret om, at eller jamen, du var der var heller ikke andre deroppe, det var kun mig og Dwax. Nå, ja. Så det var ikke fordi, du skulle have været der eller noget. Nej. Men det er på grund af, at vi snakkede også lidt omkring alle hjælpere og sådan noget. Det var derfor, der er ikke sådan rigtig nogen pæn måde at sige det på-agtigt, men og jeg håber selvfølgelig ikke, der er noget der, men at du ligesom er fyret-agtigt, eller hvad man skal sige. Nå, så I har bare fyret mig. Ja, okay. Der er ikke det store der, eller? Nej, det er fint nok. Nej, okay. Det er godt nok at høre. Det er godt nok at høre, at du ikke bliver sur over det eller andet, fordi du er stadig en god vinder. Nej, der er ingen grund til at blive sur over det. Det er jeg sgu glad for at høre, at der ikke er nogen sure mine over det. Det er også lige foran ham, blev også lige fyret, men han tog det ikke så pænt. Hvem er det? Det er den nye, der kom for at stå på kreativserveren. Ja. Så, ja. Sådan er det jo. Jeg håber i hvert fald, det er fint. Jo, det er fint, ja. Okay, super. Yes. Men ja, i problemet, der er lige en ting med. Hvad? Der er lige en ting med. Ja. Det er bare for sjov. Oh my god. Jeg sagde allerede, jeg sidder og recorder lige nu. Ja. Jeg sagde allerede endnu recording, at jeg vidste hos uge, at man ville tage det koldt. Og jeg har også lavet et prank på foran om Vitflix. Og Vitflix, han var sådan lidt ked af det-agtigt nu i gårdagen. Og foran, han var sådan lidt mere kold i det. Og jeg vidste bare, at du også bare ville være sådan lidt kold. Jeg havde håbet, du ville begynde at græde eller sådan noget. Ej, altså. Ej, det er godt at se, at du, hvis det endelig havde været, så tog du det med et smil, fordi du er jo en god kammerat. Så der er jo intet der. Så det var jo, det er en joke på, så du ikke fyrede. Du er stadigvæk hjælper on the CubeMC server. det er fedt at høre. Det er nice. Ja, er der noget, du vil sige til recordingen eller noget andet? Det er ikke rigtigt. Er der slet ikke noget? Nej. Ved du hvad, HSU? Det er sgu helt fint. Så må du gå ind og se video igen, så skal jeg ikke forstyrre dig mere. Kan du have det godt, ven? Jo, lige meget. Vi snakkes. Yes. Okay, så jeg vil sige tusind tak, fordi I gad at smide på den her video. Jeg er virkelig ked af, hvis der har været sådan nogle slags pivlyd under videoen. Sådan den her lyd. Men det er fordi mit bord, jeg tror det skal smøres eller hvad, men det er begyndt at pive helt vildt. Så jeg skal lige finde ud af, hvordan fileren jeg fik, så det ikke piver så meget. Men jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I gad at smide på den her video. Jeg håber, jeg har nydt den, og se mig prank mine ansatte omkring med, at de blev fyret. Hvilket de egentlig to udmærkede alle sammen, vil jeg egentlig sige. Der var ikke nogen af dem, der snakkede sådan rigtig grimt eller noget. De alle sammen tog det meget pænt og respekterede det, så det er nice at sige, at man har nogle modne ansatte, eller hvad man skal sige, som som egentlig tager det meget pænt. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I gad at smide på den her video. Hvis I gerne vil se nogle flere sådan slags troller-videoer, så må I hver gang gå ned og smide et like, og gå ned og smide subscribe, hvis I er ny. Og så ses vi bare meget snart igen, drenge og piger. Ja, det er fantastisk. Vi ses igen. Hej hej.